kalender førhen. Jeg synes ofte, de er forvirrende og giver mig ikke rigtig det overblik, jeg har brug for i min hverdag. Derfor er jeg rigtig glad for Goals-kalenderen, fordi den er så visuel, som den er. Den er ikke bare flot at se på, men den giver mig også et overblik over min hverdag. Det er, hvor jeg har alle mine visioner, mine to-dos, mine mål og mine ønsker samlet på ét sted. Og det synes jeg er en kæmpe fordel. Jeg kan hænge billeder, inspiration eller ønsker op på kalenderen for eksempel månedsfeltet eller for årsfeltet eller på de individuelle dage, og så se det hele i en sammenhæng. For mig så betyder det, at jeg kan føle alle de følelser, jeg kommer til at føle, når jeg tager til Canada, når jeg får mit kørekort, eller når jeg er ude og surfe, stå på ski og skate. Dem kan jeg føle allerede nu, i stedet for at vente på, at det kommer til at ske. Mine 3 værdier fra i år er klarhed, gennemslagskraft og begejstring. Og jeg har valgt disse værdier, fordi det er noget, som jeg føler gør min dag meget bedre. Jeg er lige flyttet ind i den her lejlighed, og jeg er stadigvæk i gang med at indrette den. Det er begejstringen ved at stå op hver dag og gøre det, jeg holder allermest af. Det er gennemslagskraften ved at få gjort noget, som jeg kan være stolt eller begejstret over hver dag. Og så er det klarheden til at danne sig et overblik, når man har en hverdag, hvor der sker rigtig mange nye og spændende ting. En af grundene til, at jeg bruger Goals-kalenderen, er, at den altid er synlig for mig i mit hjem. Jeg kan ikke undgå at lægge mærke til den, hvilket gør, at mine to-dos, mine visioner, mine mål og ønsker altid er synlige, hvilket gør det nemt for mig at fokusere på det, som er allervigtigst. Og det er en stor forskel fra for eksempel at have en kalender på sin smartphone eller computer.